Hej og velkommen til TV-viden. I dag skal vi snakke om spiseforstyrrelse og få besøg af 3 skønne kvinder, som alle sammen ved noget inden for spiseforstyrrelse. Til at starte med skal vi snakke med Karla Larsen, som er sundhedsplejerske på Ejby Skole. Giv Karla en stor hånd. Hej Karla. Hej. Hvordan er det for de unge mennesker at have spiseforstyrrelse? Det er meget forskelligt fra person til person, også hvilken spiseforstyrrelse man har. Ja. Fordi der er mange forskellige slags, og der er forskellige symptomer og sådan noget. Ja, altså har nutidens skønhedsidealer noget med det at gøre? Ja, helt klart. Altså de mange unge piger, som har spiseforstyrrelse, vil jo helt vildt gerne se ud som de pæne modeller i ugebladene og sådan nogle blade på tv og sådan noget. Og veninderne, der måske er tynde eller pæne, så vil man også se ud som dem. Altså hvad kan der være skyld i, at man udvikler en spiseforstyrrelse? Altså det er også meget forskelligt. Det kan være i omgangskredsen, der er nogle problemer, og det kan være derhjemme. Nogen sviner hinanden til i omgangskredsen eller derhjemme. Det er meget forskelligt, hvad der kan være skyld i, at det bliver udviklet. Hvor mange slags spiseforstyrrelser kender du? Der er jo de 3 i Danmark, som er meget anerkendt. Der er BID, anoreksi og bulimi. Hvad er BID? Det er en tvangsoverspisning. Ja. Og så er der den sidste, som ikke er særlig kendt i Danmark endnu, som hedder ortoreksi. Det er en spiseforstyrrelse, hvor du går rigtig meget op i din kost. Ja. Det skal helst være meget grøn kost. Du spiser ikke særlig meget. Du dyrker rigtig meget motion op til 7 timer om dagen. Du har næsten ikke noget fedt på kroppen, fordi alt bare er lavet om til muskler. Hvad sker der med dem fysisk og psykisk i de forskellige spiseforstyrrelser? Det er meget forskelligt fra hvilken spiseforstyrrelse man har. Anoreksi og bulimi, du er jo ekstremt tynd, fordi du kaster op hele tiden. Har ikke noget fedt på kroppen. BID, altså tvangsoverspisning, du er meget overvægtig. Ja. Du har problemer med din led, fordi at du ikke kan bære din overvægtighed. Ortoreksi, du er meget tynd, men det meste er muskler, fordi du netop spiser så sundt og dyrker så meget motion. Hvad så psykisk? Det er også meget forskelligt. Det kan være dårligt selvværd, du har, dårligt med dig selv, dårlig selvtillid. Ja, altså hvad kan sådan venner og kærester gøre? Altså man kan starte med at snakke med dem, selvfølgelig lade være at tvinge dem til noget, som de ikke har lyst til. Altså hvis de er sammen ude at spise eller noget, så hvis man har BD, så er det måske ikke lige så smart at sige, at du skal ikke have så meget, eller fordi det ved de jo gerne, dem der har tvangsoverspisning. Så det skal egentlig bare være der for dem? Snak med dem. Lad som ingenting. Ja. Tak skal du have. Tak fordi du ville komme. Var så lidt. Og efter pausen, der skal vi snakke med Liv Petersen, som tidligere har haft ortoreksi. Velkommen tilbage fra pausen. Nu skal vi snakke med Liv Petersen, som tidligere har haft ortoreksi. Giv Liv en stor hånd. Velkommen til, Liv. Tak. Hvornår startede din ortoreksi? Den startede tilbage i 2003, lige efter studentereksamen. Ja. Hvordan startede den? Jamen det hele startede med, at vi var blevet færdige med studentereksamen. Og jeg ønskede egentlig bare at prøve at leve lidt sundere, spise lidt sundere, dyrke lidt mere motion. Ja. Så det gjorde jeg. Og ja, det resulterede så i en spiseforstyrrelse. Hvordan reagerede du, da du fandt ud af, at du havde det? Jeg reagerede egentlig meget voldsomt, fordi at jeg havde ikke regnet med, at bare ved at leve en lille smule sundere og spise lidt sundere, så at man så ville få en spiseforstyrrelse som ortoreksi. Har du sådan dømmende tanker om dig selv? Eller? Ja, men det er først efterfølgende, jeg har kunne se de tanker, at jeg tænkte nogle gange, om jeg er god nok, om jeg spiser sundt nok, om jeg dyrker nok motion. Har du haft sådan mange tilbagefald? Jeg havde et stort tilbagefald i 2011, hvor jeg var kommet ud af det, og sådan, det gik egentlig okay. Men så begyndte jeg igen at dyrke meget motion, spise grønnere og mere sundt, og så røg jeg ligesom tilbage i ortoreksien. Er du blevet indlagt? Ja, det gjorde jeg så også der i 2011. Var det så slemt? Ja, eller den første, der kan man sige, der blev jeg ikke indlagt. Der var min psykiater og læge, de var samarbejdet om at lave en behandling til mig. Ja. Men
så kom jeg jo så ud af det, og så fandt de ud af, da jeg blev indlagt i 2011, at min læge og psykiater, de havde behandlet mig for noget anoreksi, i stedet fordi de ikke vidste rigtig, hvad ortoreksi er. Ja. Og det er jo fordi, den ikke er så anerkendt i Danmark. Hvad bestod din hverdag af? Den stod typisk af, at jeg fik noget meget sund morgenmad. Det kunne være havregryn med lidt mandler på, eller sådan noget. Ja. Og så tog jeg, eller inden da havde jeg måske været ude at løbe i en time. Og så tog jeg på arbejde, hvor jeg cyklede en halv time hver vej. Og når jeg så kom hjem, så dyrkede jeg normalt 1-2 timers motion i fitnesscenteret bagefter. Hvordan har du det i dag? Er det sådan blevet bedre? Ja, det er blevet meget bedre. Jeg har lært at leve med ortoreksien, og jeg har sådan lært at bearbejde mine dømmende tanker, jeg havde dengang. Hvad med kærligheden? Den går bedre. Jeg har en forlovet. Ja. Tillykke med det. Tak. Så vil vi sige tak til dig, og held og lykke med din forlovede. Jo, tak. Og efter pausen, der skal vi snakke med Helle Nørgaard, som er psykolog og har speciale inden for spiseforstyrrelse. Hej og velkommen tilbage til TV-viden. Nu skal vi snakke med vores sidste gæst, Helle Nørgaard, som er psykolog og er speciale inden for spiseforstyrrelse. Giv Helle en stor hånd. Hej og velkommen til. Tak skal du have. Hvad skyldes det, at man får spiseforstyrrelse? Det er meget individuelt fra person til person. Men typisk så starter det ud i en slankekurve, hvor man gerne vil tabe sig. Ja. Og så når man har nået sit første mål, så begynder man at sætte flere og flere mål. Og så bliver det mere og mere urealistiske, og så begynder man at blive utilfreds med sin krop og bliver mere og mere ked af det over. Ved du sådan, hvordan det er at have en spiseforstyrrelse? Altså det er jo ikke rart at have en spiseforstyrrelse, for man har det ikke godt med sig selv, og man er meget ked af det, og nogen udvikler depression, når man har spiseforstyrrelse. Men de kan typisk ikke se, at det er en sygdom, eller at der er noget så alvorligt galt, når at det er livstruende også i sidste ende, hvis de bliver ved. Altså spiller nutidens skønhedsidealer en rolle i det? Helt klart, det gør det helt klart. Altså man vil jo gerne ligne de smukke modeller på forsiden af alle modeblade, eller sin flotte tynde veninde ved siden af. Og så begynder man at prøve at opnå de mål, men så virker de uopnåelige, og det er tit de mål, man sætter, når man har en spiseforstyrrelse, det er umuligt at opnå. Og så begynder man at blive mere og mere ked af sin krop. Også med dem, der overspiser. De bliver jo utilfredse med deres krop, fordi de tager på af den. Ja. Og så begynder de at komme ind i en ond cirkel, hvor de bliver mere ked af det, så trøstespiser de igen, og sådan fortsætter den så. Altså, er det sådan vigtigt at snakke med sine forældre om det? Det er rigtig vigtigt at snakke om det, for at man ligesom får det ud, fordi man går med sine følelser gemt indeni, når man har spiseforstyrrelse. For tit dem, der har en spiseforstyrrelse, de føler ikke, at de er gode nok, eller har lov til at optage en plads. Så de føler ikke, at de må give udtryk for deres behov, eller få stillet sine behov. Så derfor er det vigtigt, at man som pårørende også får snakket med dem, der har man kendte mand, der har det. Det er vigtigt, at man får snakket om, så de kan ligesom få åbnet sig op og komme ud med deres følelser. Hvilke fysiske og psykiske konsekvenser er der? Altså fysiske, der kan man tydeligt se, at de bliver tyndere, og nogle kan man se, at de bliver meget overvægtige. Og det er jo ikke godt for helbredet, at man ødelægger sine organer af det i længere tid. Og fysisk eller psykisk, der påvirker det ens personlighed. Man bliver meget indelukket, sætter en facade om, at man er sammen med andre, og man vil jo ikke spise for andre, fordi man føler, at man ikke er god nok, og man holder det meget for sig selv, og man føler ikke, at man har lov til at føle kærlighed. Så man går meget for sig selv. Passer det, at nogle kvinder ikke kan få børn efter? Ja, altså når man taber sig så meget, som nogen gør. Altså, hvis man har BED, kan man stadigvæk godt få børn. Men hvis man taber sig rigtig meget, og hvis man kommer under de 40 kilo i dag, så stopper ens menstruation. Og så bliver den meget uregelmæssig efter. Og det kan den blive ved med at være i mange år efter. Og nogen vil opleve, at den slet ikke bliver regelmæssig. Der er også nogen, hvis de bliver ved med at være så tynde, så vil deres menstruation blive ved med at være væk. Og så vil det ikke være usandsynligt, hvis man ikke kunne blive gravid. Kan man godt få spiseforstyrrelse igen, når man har haft det en gang? Ja, risikoen for at udvikle spiseforstyrrelse er meget større hos folk, der har haft det før. Fordi de ligesom har følt den her kontrol over deres mad, og har følt en kontrol over den her sygdom, de har haft før. Så vil det være nemt for dem. Også fordi, at de fysiske og psykiske spor sidder meget dybt i dem stadigvæk. Så det vil være nemt for dem at få et tilbagefald, hvis de begynder at føle sig
ikke gode nok, at føle sig grimme og ulækre, og ikke er tilfredse med deres eget spejlbillede. Er der nogle bestemte aldersgrupper, som der får spiseforstyrrelse? Altså, spiseforstyrrelse er ved alle aldre, og begge køn også. Men det er typisk teenagepiger fra 14 års alderen og op til 20 års alderen. Altså dem, som der læser alle de der skønhedsblade og sådan noget? Lige præcis. Ja. Dem, der ser modellerne og følger dem på de sociale medier. Dem, hvor man går op. Den alder, hvor man går op i sit udseende ekstra meget. Er der nogle faresignaler, man skal være opmærksom på som pårørende? Altså, det er jo meget forskelligt, hvordan folk reagerer med spiseforstyrrelse, så signalerne og symptomerne vil jo også være forskellige. Men typisk vil man kunne se, hvis det er, at man lige pludselig begynder meget hurtigt at tage meget på, eller taber sig rigtig hurtigt på kort tid, så vil man jo kunne se, at der er noget galt. Og så vil man jo kunne regne ud, hvis de begynder også at spise for sig selv og ikke spise for andre, eller man begynder at ændre sin adfærd og får nogle vaner, hvor man sådan gemmer sig, eller bliver meget, hvis man lukker sig meget inde og ikke snakker om sine følelser, så kan man se, at der er noget galt. Så opfordrer jeg til, at man snakker med personen, eller man opsøger hjælp udefra, hvis man har svært ved det. Hvad kan forældrene så gøre for at være der og hjælpe deres barn? De kan være der for dem ved at søge hjælp udefra hos en læge eller en psykolog, eller begge dele gerne. Og så kan man snakke med ens barn om det, men man skal aldrig presse. Hvis man nu har BED, så må man aldrig sådan tage maden fra dem og sige, nu må du ikke spise mere. Så det værste, man kan gøre, det er at tvinge dem til det værste, man kan gøre, det er at tvinge dem til at ændre deres vaner, som de nu har udviklet. Også dem, der ikke spiser, man skal aldrig tvinge dem til at spise, fordi så føler de, at de ikke gør dem, der tvinger dem tilfredse, og så får de det endnu dårligere med sig selv. Altså, kan man sådan selv stoppe sin spiseforstyrrelse, eller skal man have hjælp? Typisk så skal man have hjælp. Det er jo kun folk med anoreksi, bulimi og ortoreksi, de vil jo gerne være tyndere, og de føler ligesom, at de ikke er tynde nok, så de bliver ved med at tabe sig, så de kan ikke rigtig se, at der er noget galt, og at de faktisk har en spiseforstyrrelse. Dem med BED ved jo godt, at der er noget galt, det er jo derfor, de tvangsspiser, de trøstespiser jo, så de ved jo godt, at de tager mere og mere på af det. Men det er svært for dem at ændre deres vane, så det skal de også have hjælp til udefra. Tak skal du have. Tak fordi du ville komme. Selv tak. Og det var alt fra TV den her gang. Vi er tilbage næste torsdag igen kl. 21 på kanalen.